Altså, det er den mandjæl her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige om min kanal. Og ja, baby, i dag spiller vi et iPad-spil, der hedder Can You Escape. Det er blevet anbefalet mig, og jeg kan se, at der er rigtig mange i den her serie. Men jeg starter altså med det af dem, som jeg tror, der er det første i rækken. Jeg ved ikke, om det er noget, som der kan være interesse på min kanal, og jeg ved heller ikke, om det er noget, der fanger mig. For jeg har ikke prøvet det før, jeg har kun lige loadet op, og jeg tænker, vi rent faktisk skal prøve at spille det i dag. Jeg skulle måske lige nævne, at spillet koster ikke noget. Okay, her kan vi se en elevator. Okay, vi kan prøve at kigge i kisten. Der er et billede her. Det er muligvis et billede af en hest. Lad os se, den ser rigtig fin ud, den hest der. Så vi skal sørge for, at bagdelen passer her. Kan vi gøre sådan der? Yes. Og så skal vi sørge... Har vi en bagdel her? Er det bagdelen, den der? Det var ikke bagdelen, den der. Det var ikke den bagdel, jeg havde bestilt. Den der måske. Meget, meget smukt. Denne her kunne vi måske... Nå, vi kan dreje dem rundt. Okay. Så passer den sindssygt godt. Spørgsmålet er... Om vi lige kan dreje... Ej, vi drejer rundt herop, så passer den virkelig, virkelig godt her. Også deroppe, ikke? Kan vi gøre sådan der? Den passer satme også der. Prøv lige at se her, mand. Den her hest, den bliver kongelækker, altså. Prøv at se her. Ej. Åh, baby. Prøv lige at se her. Det hele passer jo lige om lidt. Skal lige huske at dreje rigtigt, ikke? Spørgsmålet, hvad får vi ud af at lave det her puzzle, ikke? Jeg skal huske at stoppe med at trykke, når jeg ikke skal trykke mere. Det er pro-tip. Lad os prøve at se. Der. Så passer den også. Så fik vi altså en... En snippity-snappity. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg kan have en snippity-snappity, fordi jeg ikke ved, hvad det er. Skal vi prøve at se, er der andre ting, vi kan undersøge her? Hvad med... Kan vi bruge en snippity-snappity her? Der skal vi nok bruge en skruetrækker for at gøre noget her. Hvad med vasen? Kan den noget? Det er snippity-snappityen. Det er håndtaget sådan her. Jeg vidste det bare. Skruetrækkeren. Den kan vi så bruge... Herover til. Lad os prøve at se. Bum, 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 bum. Og så har vi altså et safe, hvor vi skal finde en kode formentlig. Er der noget bag... Nej, okay. 1915. Aha. Lad os prøve at se. Og vi skal lige huske. Der. Skal vi op på 19 her. Og her skal vi så have 15, ikke? Der har vi så en nøgle. Super godt lavet. Og nøglen, kan vi så bruge den der? Ja. Så er vi i elevatoren. Okay, vi er allerede i et nyt rum her. Nice, mand. Prøv lige at se her. Her har vi så den her. Der skal bruge en kode. Der har vi et mikroskop her. 493. Det er muligvis den, vi skal bruge her. Lad os prøve at se. 493. Oh yes, kom så. 493. Let's go, baby. Ej, jeg gik for langt. Åh, dammit. Ikke den? Yes, så fik jeg sådan drejedimmeren. Og drejedimmeren... kan vi bruge den her? Lad os prøve at se. Jeg kan ikke bruge noget her. Okay. Hvad kan vi bruge drejedimmeren til? Vi kan fylde den her med vand. Jeg ved det. Sådan her. Og hvad har vi så herover? Der fik jeg så en nøgle. Kan jeg bruge nøglen her til? Der er et dankort, havde jeg nær sagt. Aha. Sådan der. Og vi er videre. Bam! Allerede level 3 her. Der er en stok her. Kan jeg bruge den? Ja, stokken den kan jeg bruge til at tæve nogen med. Jeg kan sikkert også bruge den til andre ting. Det vil jeg ikke afvise. Lad os se, hvad har vi her? Der er en computer her. Den kan vi ikke gøre noget med endnu. Hvad har vi her? Det er kun computeren, der... Okay, det er kun computeren, vi kan interagere med her. Her har vi et skab. Der er ikke noget her. Hvad med her? Der var et eller andet. Er det et batteri til computeren måske? Skal vi lige prøve at se? Så er den der. Okay, type in password to continue. Så vi skal finde password. Okay, og hvor kan passwordet være hen? Her har vi nogle biler. Der er ikke noget der. Hvad med den racerbil deroppe? Kan vi ikke gøre noget med? Her har vi andre ting. Der er vi nok lige nødt til at finde ud af, hvordan det... Hvad er den der? Kan jeg bruge den her? Heller ikke. Hvad er den, der står? Hvad har vi ellers, vi kan interagere med her? Vi har en stok. Hvad fine kan jeg bruge en stok til? Kan jeg bruge den her? Jeg kan rykke de her. Okay. Ja... Er der noget, der indikerer, hvad vi skal gøre her? Jeg synes ikke, de her indikerer noget som helst overhovedet. Ingenting, faktisk. Og der var ikke mere her, hvad? Nej, så ikke sådan noget. Hvad med den øvre? Der er jo kun noget om der. Kan jeg bruge den til noget? Så fik vi altså den der. Den ved jeg til gengæld ikke rigtigt, hvad vi kan bruge til. Vi kan prøve...
den skal være der. Okay. Så nu har vi et håndtag. Så er det bare lige at finde ud af koden her. Kan jeg finde ud af den? Er der noget, der indikerer, hvad koden kunne være? I don't even know. Kan vi interagere med... Er der andet, vi kan interagere med her? Det ligner det ikke, vel? Spørgsmålet, kan vi bruge den her stok til et eller andet? Udover at vi kunne få noget derover. Der er ikke noget på gulvet der. Hvad med potteplanten har vi? Kan vi virkelig ikke interagere med potteplanten? Det kan vi ikke. TV'et heller ikke. Nu er vi nødt til at kigge rigtigt. Vent lige. Er der noget, der fortæller, hvad vi skal gøre her? Jeg ved det ikke rigtigt. Måske indikerer dit noget med computeren. Lad os prøve at se. Farver. Okay, lad os prøve at se. Gul, blå, rød, grøn. Lad os se. Gul, blå, rød, så skal vi have grøn herover. Enter. Okay, og det er så sådan, den skal være. Dyt, dyt, dyt. Okay. Lad os se. Det er allerede glemt. Jeg tror, den var derover. Var det ikke sådan? Var det ikke sådan? Jeg tror, det var sådan der. Var det ikke? Lad os lige prøve at se igen. Jo, der. Det var... Nej, jeg tror, jeg gjorde det forkert. Okay, jeg gjorde det forkert. Sådan der. Sådan der. Og der er nøglen så. Så fint. Og nøglen kan vi så bruge dertil. Oh yeah, baby. Kabar, mand. Og så er vi allerede videre i en ny bane her. Hvad er det, vi har på gulvet her? Den kan vi ikke åbne endnu. Fair nok. Hvad med her? Oh, pizza. Der er ikke ananas på, så er jeg ligeglad. Jeg gider ikke. Der er ikke ananas på, så kan det være lige meget. Men hvad? Kan vi interagere med den her måske? Det er altså ikke alt, man hele tiden... der fik vi noget der. Jeg ved ikke rigtigt, hvad den kan bruges til. Her. Der er også en farvekode her. Det er, lad os se. Blå, rød, gul, grøn. Lad os se. Blå, rød, så skal vi have gul. Og så skal vi have grøn. Så fik vi altså en proptrækker. Og proptrækkeren, hvad kan vi så bruge den til? Kan vi bruge den til noget herovre? Er der nogen af dem, der skal åbnes? Det er der ikke. Er der noget hernede, der skal åbnes? Nej. Den der måske. Der fik vi så en kniv. Hvad kan vi bruge en kniv til her, venner? Den hernede måske. Og så er det den der. Der er noget der. Kan vi hive noget op? Vi har åbnet den der. Hvad med den her over? Kan vi bruge kniven her? Nej, det kan vi ikke. Æsken her. Kan vi gøre sådan her? Lommelygte. Og så kan vi lyse noget i her. Når vi tager den der. Det burde vi da kunne lyse ned her. Det kan vi ikke, eller hvad? Nå, men hvad kan vi så bruge lommelygten til? Er der noget andet, vi kan interagere med herover? Lad os se. Og lige prøve at se. Kan vi... Den har vi været i, den der. Skraldespand. Nix. Den der måske. Skal jeg lyse på pizzaen? Nej. Kan jeg skære pizzaen ud? Nej. Kan jeg åbne køleskabet? Nej. Kan jeg lyse på den der? Nej. Hvad kan jeg så? Altså, det må være den her nede, lad os se. Så skal jeg ikke rigtig så meget med. Så der er et eller andet ekstra, vi skal bruge. Hov, vent, vent. Hvad skal vi gøre sådan der? Hvad skal vi gøre sådan der? Der må da være mere her. Lad os prøve at se. Jeg kan virkelig ikke bruge den til noget, mand. Hvad så? Er der så noget her nu? Nej, så der er et eller andet, vi ikke har endnu. Bordet. Der er batteri. Okay. Så lyser den simpelthen. Og så kan vi gå derned. Og den kan måske samle op med den. Yes, sir, man. Baby, man. Så er vi videre. Please rate the game to support us later. Vi er nu et helt nyt niveau her. Der sker noget på den sofa, gør det?
Hvad med herovre? Der er helt klart nogle nye udfordringer her, som vi ikke har set før. Okay, det ser også rimelig cray-cray ud, det der, vil jeg sige. Dartskiven her. Kan vi tage... Der har vi... Hvad har vi her? Grøn, blå... Næh, vent lige. 8 er grøn, 5 er blå, og 4 er rød. Kan vi... Giver det mening nu? Giver det mening nogen steder? Lige pludselig virker det meget... du har en nøgle. Hvordan får vi den for dig? Kan vi få noget heroverfra? Den her virker væsentligt mere kompliceret end de andre, vi har spillet. Der var et helt rum mere? What? Damn! Og hvad har vi så her? Der har vi rød, turkis, sort, hvid. Det bliver mere og mere sindssygt her. Prøv lige at se, hvor mange udfordringer der er her, mand. Damn. Der er også sådan en der. Den skal vi bruge. Det må være vores første skridt her. Hvordan kommer vi over i et andet rum igen? Herover. Den ved vi skal være der, ikke? Så skal vi finde brunt øje også, eller hvad? Jeg har fundet det brune øje. Det var der. Det var herinde. Okay. Så hvis vi går den vej derover, ikke? Yes. Så har vi altså fundet nogle kaffebønner, ligner det. Kan vi bruge dem et sted, måske? Måske kan man bruge kaffebønnerne her og se, hvad der er skrevet. Nej, okay. Jeg tænkte, det kunne være sådan noget, man kunne tvære ud, eller sådan et eller andet. Ikke tvære ud. Jeg tænkte bare, man kunne gøre et eller andet med det. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte. Det er også lige meget. Jamen, hvad kan vi bruge de bønner til her? Men kan fuglen lide dem? Den tabte nøglen så, fordi... Så har vi en nøgle. Hvad kan vi med den her nøgle? Er det her? Der har vi nok været. Lad os se. Hvad kan vi med nøglen? Hvad kan vi åbne nu, som vi ikke kunne åbne før? Er der noget her? Det er mega cray-cray, det her. Hører nøglen til herovre i stedet? Okay, den hører til der. Kan vi også bruge den der? Det kan vi ikke. Okay, så vi skal bruge et sted. Det her over. Så det er 8... 8, 5, 4. Okay, 8, 5, 4. 8... 5... 4. Og så skal vi plusse den med noget herover. Husker den? Det gør den ikke. Okay. Så 8, 5, 4. Og den røde er sidst, ikke? Nej, det er den ikke. Okay, men så er det ikke den rækkefølge. Så er det 8, 4, 5. Lad os se. 8, 4, 5. Men så mangler vi noget mere, ikke? Vi mangler noget mere for at kunne gøre det her. Okay. Så langt, så godt. Der er en ting, vi ikke har prøvet nu. Vi har en rød, vi har en turkis, vi har en sort, og vi har en hvid. Det kan være, at de farver har noget at gøre med den her. Lad os prøve at se. Vi skal have en rød. Skal vi have en turkis? Skal vi have en sort? Og så skal vi have en hvid. Er det ikke rigtigt, det her? Det kan være, at den ikke var helt hvid. Grå måske? Nej. Var der sort først, var det ikke? Skal vi lige kigge igen? Så vi har rød, turkis, sort, og jeg vil kalde den der hvid. Er der en anden form? Det kan være, at det ikke er helt rød. Det kan være, at det er den mandige farve. Lad os prøve at se her. Det var et mandigt. Nu har vi en skriver. Så kan vi gå herover. Her. Jeg tænkte nok, der var et eller andet her. Så kan man bruge den her. Og så står der sikkert en eller anden form for kode eller sådan noget. Okay. Den her, det er til det der skueskab-agtige noget. Så nummer 2, 3 og 5, dem skal der gøres noget ved. Okay. Den her skal helt op, ikke? Jo. Vi havde nogen, der var helt op. 2, 3 og 5. Resten var helt op, ikke? Jeg tror, det var sådan der. Yes, der var så en nøgle. Fedt. Og den her nøgle, hvad åbner den så? Lad os prøve at se. Hvad kan vi åbne med den? Hvad kan vi åbne? Kan vi lukke fuglen ud, måske?
Ja, vi skal nok ikke interagere mere med fuglen. Hvad? Kunne der være noget? Kunne det være cyklen? Hvad er det, vi ikke har låst op endnu? Åh, ej, okay, vent. Den der, okay. 1, 2, 9. Den her var 8. Lad os se, den var 8, den der. Og den 8... Nu kan jeg ikke huske det. 8 på grøn, 5 på blå, 4 på rød. 8, 5, 4. Nej, 8, 4, 5. Fordi det er den her rækkefølge. 8, 4, 5. Og så skal vi sige, hvad det bliver. Er det ikke rigtigt? 974, mand! Okay, hvad så? Yes! Nu er vi rent faktisk i et nyt level. Men venner, hvis I kunne tænke at se endnu mere af det her Can You Escape, så kan I vise det meget nemt ved at skrive, hvad I synes, det var godt ved spillet, hvorfor jeg skal spille mere, og så fyre et like. Og så ses vi bare i en anden super fed video lige her på min kanal. Oh yeah, baby!